Velkommen til BCV. Wow. Ja. I dag vil vi smage chili. Ja, og jeg glæder mig ikke. Hvad fanden vil Nå, nu skal vi altså endnu med. Vi dypper dem først. Ja, ikke der. Ja. Lige der. Ja, okay, jeg starter. Skærer vi den. Okay, vi går. 3, 2. I skal synge det. Bare smager godt. Spis det hele. Ja, bare bliv ved, Altså, det stærke kommer først bagefter. Men så spis det hele. Ind med det hele, Christian. I må ikke tage noget at drikke, før jeg spiser hele chilien. Han må gerne tage noget at drikke lige om lidt. Du skal spise hele chilien først. Spis. Nej, du skal synge det. Man er gentleman, hvis man synger det. Syng det. Du er gentleman, Chili Claus. Eller skorstræk Victor. Kom så, Victor. Jeg kan ikke anbefale det. Det gør vi igen. Er det ikke stærkt? Jo. Ja. Jeg tror, vi stopper videoen her.